Hej og velkommen i dag. I dag skal vi vise de ting, jeg kan lide. Det første kommer den her glas på. Den er rigtig sej, og den er lavet af glas. Den er lavet af glas, og den er rigtig smuk, og den glimmer lidt, og det er sjovt at være med glimmer og sådan. Okay. Og det her er min tandbørste, den kan jeg lide. Den har jeg fået i går. Og den er mega god. Rigtig godt god. Jeg kan godt lide tandbørsten, for den er lyserød i min yndlingsfarve. Og så blå i min yndlingsfarve. Og det er sådan lidt på plads. Og den her lille dukke, hun har sådan en smuk kjole, så brunt hår, hun ligner mig på en prik. Så der vil jeg godt lide hende med de øjne og øjenvipperne. Og den her sten, den ser rigtig smuk ud, fordi den er gul, og det er guld, og den glimmer på. Så den her webstykke, den har smuk læbestift, og øjenvipperne er også smuk. Og så hendes hår er smuk, og smuk tøj har hun. Og jeg nogle gange leger tit med hende. Det her er min bog, den har jeg fået en far, fordi jeg var god til tandlægen, så fik den, og nu skal jeg vise dig, hvad der er i. Jeg skal lige åbne den og vise dig, hvad jeg har fået. Det er den ene, jeg har fået. Og det her er noget slik. Det har jeg fået i går, fordi de havde alle 40 kroner, så jeg brugte 24. Når 50, alle havde 160 kroner. Så er det færdigt. Farvel!